Sammen, og velkommen til den her video. I dag der sidder vi inde på strandet, og jeg har 3 millioner. Men det klip hvor jeg selvfølgelig er nede og sælge. Det virker selvfølgelig ikke. Oh my god, der blev lige til at bude. Det virker selvfølgelig ikke, så der er lige lidt problem om det. Og det er fordi jeg kom til at lave det redigerede movemaker, fordi vi må skulle rendere det, så kan man til at lave en fejl, og nu kan jeg ikke ændre det om. Og så det var derfor faktisk ikke nogen video i 3D, fordi så har jeg været tid over det. Så i går der havde jeg alt fundet i halsen, og der er stadigvæk. Jeg er også syg for kølet, og så videre. Og ja, det er hygge nok. Jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal lave i den her episode. Og slap af, mand. Jeg ved godt, hvad slår med i hovedet. Og slap af en human reactions, er det nu? Okay, vi overlever, slap af. At han faktisk lidt mister 7 liv. Eller 2,5. Han er ikke ham, der mister kager. Holy shit. Og der er så færdig hacker. Det er den der. Oh my god. Det er mit tastatur på engelsk. For fuck's sake. Fuck. Det er hyggeligt nok. Så ja. Jamen, så er der jo ikke så meget andet at lave, når vi dør på den måde her. Det er ikke særlig fedt, når de hacker, så... Men det er jo, hvad det er. Der er ikke så meget at gøre ved det, at de hygger sig. Der skal også være plads til. Så det er fint. Vi må gerne komme og donere til dem med Kara, så... Så mange her ranker ikke op til, eller ranker op til duo, men det tager lidt tid. Så det er hygge nok. Gut som de giver på, men det er bare ikke fedt, når der render sådan 2 hackers rundt. Eller jeg ved ikke om den anden hackede, en af dem hackede. Og jeg er for langt ned. Nu kommer op her. Så er der nogen, der har doneret noget gear. Og vi har lige et fuldt sæt sky. Jeg tror også, der er kammer. Vildt outfit. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kommer hele tiden til at tage på. Og så er vi bare det der på os. Og uff. God bu. Og så er kylling, hvad vi er, ingen skid. Nå. Lad os se. Så det er hygge nok. Prøv at. Jeg ved godt, at igen så taber ud. Jeg sidder lige på TS, så det var lidt en fejl. Ej, det er lidt rip i øjnene. Ja. Han kan ikke så meget lave. Oh my god, ikke de to. Wow, haha. Men det er seriøst så klamt det der.
Så det er simpelthen hvad jeg lave inden for strandet lige nu. Dø til den samme. Så det er temmelig rip. Ja, fint nok. Ej, lad nu være. Please, bare lad mig gå. Please. Hvis I lige holder øje med dem. Det gør sådan her. Og så løber jeg efter dem. Uff, man. Jeg har sygt ondt i halsen, så det er temmelig fucking ryg. I skal ud og pæne og sælge dem der. Jeg er ikke rigtig begyndt at sælge de nu på grund af, igen, der er de der to inden. Så... At de står nede og sælger. Hygge nok. Nå, det er lige meget. Så lang tid vi har rækket, fordi... Oh my god. Jeg har lidt problemer med spil. Jeg skal fikse noget, fordi min CPU kører lige den tandføje. Sygt mange fejl den her video, altså for helvede. Hvad fanden? Min CPU trækker sygt meget. Jeg ved ikke hvordan videoen kommer til at blive, fordi jeg min kvalitet sygt meget om. Så skal jeg lave noget om. Sygt stressende. Jeg har ikke andet at tage mig til. Og jeg slår den anden hacker. Hvad er det, mand? Nå, det bliver den meget kort video. Der er ingen skide at lave her, bare det hurtigt give en lille update, hvordan det går ind på strandet. Altså, det bliver svært at lave videoer, fordi der er ikke så mange hop. Gå væk. Og hvad hedder det? Ja, de der to render op. Han er rundt og ødelægger en del af det. Så der er ikke så meget at gøre. Men I må have det godt, og vi ses indtil. Ja, der kommer en ny video op, selvfølgelig. Vi ses. Hej.